Lørdag den 19. juni er der fest i gaden på Jørgen Pedersens Vej. Der er levende musik i gaden og højt humør i Klipoteket, hos Junkers Kød, i Tobak- og Bladkiosken, i Varmings Boghandel og hos Kernebageren. Alle butikker inviterer på gratis morgenbord fra klokken 9. De friskbagte rundstykker kommer fra Kernebageren. Og inde i butikken er der hele dagen velsmagende grove brød, sunde rugbrød og selvfølgelig masser af guf til den søde tand. Junkers Kød har en gadefestpakke med 500 gram bøf, 500 gram fiskefars, 500 gram medister, 500 gram gulas, 500 gram skinkekød tern, 8 benløse fugle, 4 koteletter og en hel svinemørbræd for i alt kun 375 kroner. Og så har Junker også leverpostej til gadefestpris. I Tobak- og Bladkiosken er alle medarbejdere, både 2- og 4-benede, i solskinshumør. Og i Varmings Boghandel er der allerede nu krimiuge med et nyt tilbud hver dag. Spar 150 kroner per bog. Og lørdag den 16. juni kl. 10-11 kan du møde den danske krimiforfatter Inger Wolf og få din bog signeret. Vi forærer dig det første bind, og de næste 2 i serien koster kun 99,95 per styk. Udenfor kan du fylde en hel pose med bøger for kun 100 kroner, og så kan du sikre dig Spise med Price eller Provst Gren Christensens dejlige bog kun halv pris hos Varming. I Klipoteket er den store nyhed, at du nu kan gå online på internettet. Klik ind på klipoteket.esbjerg.dk og bestil tid hos Mettes dygtige frisører. De er parat til at give dig et nyt, smart sommerlook. Jørgen Pedersens Vej lige om hjørnet, og så er der gadefest for alle lørdag den 19. juni.